Hej, jeg vil gerne... vi sidder og venter på min storesøster, men I kan se ud af vinduet, hvis det er nemt at se, så er det her Vonsild skole, og det er nogen, der går der. Og det er der inde, hvor mig og min storesøster går. Og jeg går i første B, og min storesøster, hun går i 3. A. Og så den her skole, jeg synes, den er fin, fordi kender I stikbold? Men jeg kan fortælle jer, hvordan stikbold er. Det er fordi, der er inde i, hvis I skal se sådan en gymnastiksal, så er der sådan en hal inde, og der plejer vi at spille stikbold. Og stikbold, det er sådan, hvor der er nogle bolde, og så kan man, hvis man griber den, så den der skyder død. Og hvis man skyder en, og man ikke griber den, så er den død. Og så skal man sætte sig ned, når man dør, og man kan spille død op i rim, hvis man der har nogle ribber. Så når man dør, så skal man gå op i en rib. Men det var her, det jeg havde. Men husk at give den et like, eller skriv ned i kommentaren, hvis jeg skal lave nogle nye videoer. Men farvel, det var det, vi havde i dag.